sidder og undrer mig lidt over, at hun starter ud i trav og så passage uden at skifte af musik, men det bør dommerne i hvert fald bemærke. Okay. Fint flydende i trappassaderne her. En meget klar takt i den her musik, så det er meget tydeligt, om man følger det eller ej. Og så bryder hun igen passage til samme musik. Ja, lidt fremadgående klar. Den bliver ved. Det passer så til musikken. Også en hest, der forstår at række sig frem i den frie skridt. Må godt se lidt mere ned. Og Ja, så, jeg skulle til at sige, hvis man sammenligner den med Karinas før, så er der ikke så meget over til. Nej. Jeg vil gerne gå og kigge lidt, så det er lidt svært. Fin, ren takt herinde i den samlede skridt. Der kan man i hvert fald tydeligt se, den danner ved i samtidig benpar. Og altså også til musikken. Man kan vist godt have lov at sige, at musikken ikke er lige så sofistikeret som nogle af de andre ryttere. Ja, altså, Ikke så detaljeret. nej, men det kører videre. Det skal helst komme et skift. Så kommer der lige en lille fejl der. Chancementsfejl. Trykker sig lidt op mod dommerbordene deroppe, tror jeg. Det kan den. Kæmpe chancemangel. God haseaktion og flot op ad bakke. Der behøver kun at være 5 toer, så det var udmærket. Hvor i går, der skulle de lave 9 i træk. Ja. Den kan virkelig sætte sig. Super. Og lige ved at tro, den kun skulle have lavet en. Den skulle rundt 2 gange. Men meget fin måde, den sænker bagparten og tager vægt bagtil. Det var synd, der kom fejl. Den chancerer ellers rigtig, rigtig fint. Jeg håber, hun har lagt etterne ind et sted mere, eller en linje ind, hvor hun kan nå at vise det igen. Nu ser man, den laver pirouette til højre lige så godt. Sætter sig i hvert fald rigtig fint. Det er flot. Det er rigtig, rigtig flot. Der er mange seniorrytter, der ikke engang kan gøre det så godt, som hun allerede kan. Så det er også en svær øvelse. Lad os se, om hun tager etterne her. Så kommer vi. Og nogle rigtig fine etter. 15 flotte etter. Ja, det var rigtig flot.
Og så er det slut. Det var lidt en sjov From afslutning. Sweden, Sara Skepstrand and Bertram.